Bare sørg for, at den er i midten. Den er ladt igen. Sej. Jeg er lidt spændt på, om jeg har ramt noget som helst. Det er jo også. Hvad skyder de der? De skyder faktisk godt, men laser er knytnæve. Den låser stadig lidt højt, men 10-15 cm for højt. 3 tilbage. Og er den indregistreret som jagtvåben? Ja. I Sverige. Hvad? I Sverige. Til svensk jagt. De spurgte ikke engang om det. Hvad? De spurgte ikke engang om det. De har jo nogle stykker af dem. Ja. Så er det tomt.